Her er der fisk. Det tror jeg nok. Hold, værsgo. Det var han der. Ja, men den er god. Men den er god. Og Ja, det er. den dufter rigtig godt af soltrækmotor. Det gør Vi har givet vind i hårdt. Ja. Skål. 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 Ja. Kælderøl fra Skagen Bryghus giver vind i hårdt og dufter fantastisk af soltrækmotor. Ja. Hvad er det for nogle fede kasser? Det er nogle kasser med 6 knallertøl i, lavet til knallertfisk, som kan købes på Bryghuse og i byens butikker. Og alle både. Og skål. Og god knallertfisk fra Skagen Bryghus. Ja. Skål.